Hej og velkommen til min lille let's play. I dag vil jeg lige starte. Jeg har lige været ud og skaffe lidt materialer og sådan lidt. Og så tænker jeg, nu når der kommer monster og sådan noget, fordi det vil blive mørkt, så vil jeg lige få lidt mad. Jeg har lige lidt. Jeg glæder på eksempel, der er nok til. Nej, det er der ikke. Men jeg glæder på noget af min lidt, så får jeg lige nok til en ovn, så der jeg kan begynde at få noget mad også. Åh nej, så er det nok. Så skal jeg lige hurtigt op, og så lige hurtigt få lavet en ovn, og så lige hurtigt sætte maden i, og så gør det. Yeah. Men det her, det er så episode 1. Der kommer mange flere. Eller det skulle der gerne. Jeg ved ikke lige, hvornår det er for tid til at lave den næste. Altså, det kan måske godt være, at jeg laver den i dag, det ved jeg ikke helt. Jeg ved ikke lige, om jeg får tid til. Men ja. Jeg laver bare sådan en lille indhegning af en slags, og derfor lige siger bum, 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 bum. Lige til at starte med i hvert fald. Bum, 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 bum. Vi kan lave det ordentligt en dør også. Nu har jeg bygget mit lille bitte hus. Men jeg laver det større efter hver gang jeg spiller. Så skal vi nok lige få lavet det lidt større. Men vi kan da starte med lige at gå på jagt. Oh, er det ikke dem her, der kan lyse? Nej, det var det ikke. Altså, nu går jeg lige på jagt. Lige har fundet mad rigtig godt til at starte let's play med i hvert fald. Det er første gang, jeg laver let's play og sådan noget. Så nu må vi håbe, det går rigtig godt. Sand. Spider! Au! Au, au, au. Åh, jeg vil dø. Dø, skilsen. Dø, jeg dør. Ah! Og jeg overløb lige præcis. Jeg vil bare må passe på. Og jeg kunne lige til at sætte x-ray på, nu vil jeg lige prøve at lade være med at bruge det. Det var bare lige for at se, hvor lidt tæt den var på mig. Fuck. Så dør jeg. Nej. Men jeg skal også passe på, at jeg ikke kommer for langt væk fra mit hus. Jeg skal bare lige have fundet. Au. Jeg er godt nok heldig. Det må jeg sige. Det var en dum idé, jeg begyndte at gå ud. Okay, men der er mit hus. Ja. Yeah. Altså, jeg ikke siger så meget, altså lige fordi jeg lige skal lige komme i gang sådan rigtig med sådan lidt play og sådan her. Jeg har ikke rigtig prøvet at spille, så jeg har lavet nogle små videoer fra forskellige server og sådan lidt. Men jeg spiller normalt Minecraft lige nu. Jeg tænker, nu vil jeg spille lidt normalt Minecraft i stedet for at sidde og vise Tagged server hele tiden. Jeg tænker, så går jeg lave det her. Jeg prøver på sammen, man kan sætte home i single player. Nej, det gør man ikke. Bum. Skal vi se, om vi kan lave en kylling herinde. Blum. Lige vente til det bliver dag. Hov. Nu får jeg ikke lige fået lappet det her. Nå. Hvad er det hedder? Ja. Jeg laver lige hurtigt en chest også. Ja.
starter lige ved en masse træer. Da-da-dam-da-dam. Sådan der. Det kan godt være, det lige lægger en gang imellem. Jeg ved ikke lige, hvorfor den gør det. Det er nok fordi, jeg filmer, så det er gerne vist lidt. Okay. Og jeg er også lidt forkølet, så. Det er lidt nødvendigt. Sådan der. Altså, min film, det bliver ikke lige så lang. Det begrænser lidt tid, men den næste film, regner jeg med, at der kommer en ny film i løbet af næste uge. Eller den kommer måske i dag eller i morgen. Kliver væk. Den skal ikke bringe med mit hus. Det vil være en katastrofe. Bum. Hvad er meget? Bum. E3. Lavet trætbanker. Bum. Sådan der. Ja. Men altså, jeg tror, jeg vil stoppe nu og så filme lidt. Måske filme, eller det er det måske... jeg tror, vi filmer lidt videre, indtil det bliver dag eller sådan noget, og så... Og så filme videre. Filme til det bliver dag, være ude og gå på jagt og sådan noget lige indtil. Der er en menneske alle sammen der. Ej, det er bare løgn, hvis jeg dør nu. Så er det virkelig være dårligt. Creeperen skal bare ikke herop. Så den går lige ud og prøver at se, om jeg ikke kan slå væk herfra. Den skal bare ikke herop. Den skal bare dø, skal den. Au. Nu skal jeg se, om jeg kan finde den. Der var der. Hvor var der? Pis. Dammit. Zombie. Og det var dejligt, solen der kom nu. Så spawner de dumme monstre ikke med. Men jeg tror, det var vist alt fra denne gang. Så vi ses.